Hej allesammen og velkommen til endnu en video kanal Og i dag der er det simpelthen endnu mere Troll Wars Og i dag der skal vi simpelthen noget rimelig specielt øh, fordi vi skal simpelthen Videre med vores armor Og vi skal blive de allerbedste på hele serveren Og faktisk så øh, med hensyn til trolls Så sagde jeg jo sidste episode at I skulle skrive en hel masse trolls ned Og det har jeg også gjort Og, øh, og jeg troller ikke i den her episode men jeg troller i næste episode Og det jeg gør i næste episode Det er simpelthen at jeg laver sådan en øh, jeg laver sådan en slags, hvor jeg tager alle jeres trolls. Eller jeg, jeg tager i hvert fald rigtig mange jeres trolls. Og så laver jeg alle trollsene på samme tid. Så det bliver sådan en million trolls på, på samme tid. Så jeg tager fra sidste video. Og fra den her videos kommentar. Og så tager jeg stort set alle dem, jeg, jeg kan finde. Eller i hvert fald alle dem, der giver mening at, at lave. Øh, dem tager jeg og laver øh, på ham i næste episode. Så husk at se med i næste episode i hvert fald. Fordi det bliver rimelig sindssygt. Men også se med i den her episode. Fordi der skal vi simpelthen... Har lavet det allerbedste gear i hele spillet. Det er, faktisk, det er faktisk det allerbedste gear. Der findes ikke noget bedre gear, end det her, vi skal lave nu. Draconic Evolution. Draconic Evolution. Øhm, og jeg har lavet en hel masse af de her Awakened Core. Awakened, øh, hvad hedder det? Draconium. Hvad hedder Draconium Ingots. Og så har jeg lavet nogle, hvis vi skal have Core her. Så har jeg en hel masse af dem her. Og dem her. Og det er faktisk lige præcis nok. Jeg er ret sikker på, at det er nok til at og hvis vi skriver drag kønne, vi, skal, vi, skal også have dem der. Men nu er det var faktisk lidt dumt, at jeg tog dem alle sammen frem, for vi skal faktisk have dem væk igen, for vi skal jo have lavet alt det her armor. Og lige nu, hvis vi skriver helm, Nå no, nej, det er her, jeg lavede, i den her kiste. og faktisk har jeg også lavet den her upgrade modifier. Så vi har de her to stykker lige nu. Og så har vi en upgrade modifier, som faktisk, prøv lige at se her, hvis vi lægger vores gear ind i, så kan vi opgradere vores gear. Så kan vi opgradere RF capacity, så de kan have mere Øh, hvad hedder det? de kan have mere strøm så de holder længere tid så kan man opgradere shield capacity så, så de har mere skjold på sig og så kan man opgradere shield recovery så på jeg ved ikke om I ved det men den måde de her virker det er præcis, se når jeg tager det her på kan I se ned i venstre hjørne hernede der kan I se der står 260 ud af 260 og det er simpelthen mit skjold så det er ikke så noget med at jeg ikke mister så meget liv det er det der er skjold så det er først når det der skjold er væk at jeg mister mit rigtige liv Um, og, øh, og det her skjold, det, det genererer og regenererer igen. Og det kan man så få til at regenerere hurtigere og sådan noget. Så det er faktisk vildt godt. Det kan vi opgradere, men nu skal vi lige have fuld gear først. Um, så det vi gør, det er simpelthen, at vi, øh, vi starter med at skulle lave. Øh, hvad hedder det, vi starter med? Og hvad har vi? Vi har de her to. Så vi laver øh, leggings nu. Dem laver vi her. Så kliver vi bare. Bum. Så burde vi faktisk. Og normalt leggings. Jep. jeg ved ikke, hvorfor den ikke, den ikke tager dem med. Men i hvert fald. Så kan jeg ikke leggings. Bum. Så har vi dem. Så skal vi bruge draconic øh, Feed Kan man skrive Eller hvad hedder det Boot Hvad hedder det Lad os bare sige hvad det hedder Det hedder Boot Har vi ikke Boot Nå no, det er det her Okay det er lige sådan en lille klump Men okay vi har dem her Bum Så nu er vi simpelthen faktisk fuld gear Og ikke nok med at vi har fuld gear Vi skal også have Fuld, eller vi skal også have den her Draconic Staff of Power Som er en, hvis vi klikker på den Som er en blanding af en skål, et sværd og en pickaxe i samme Og for at få dem, så skal vi først lave en skål som vi først skal lave den her skål, så skal vi lave en pickaxe og et svær. Men lad os da lige hurtigt først prøve, fordi er I klar til at se noget sejt? Er I klar til at se noget sejt? Er I klar til at se noget sejt? Jeg har lavet det her imellem episoderne. Tada! Jeg har simpelthen lavet sådan her ting over mit, mit, hvad hedder det, min base, hvor jeg har lavet sådan her kubbel. Og jeg har lavet alt muligt her, det skal jeg nok forklare, hvad er, fordi det er faktisk noget virkelig sejt. Fordi hvis vi kigger i den her, er I klar til at se? Der er 5. Prøv lige at holde, hold lige godt fast. Kan I se, der er charge nede i højre hjørne, der står 5,9B ud af 9,8B. Og det er billioner, og det var meget power, der er. Så lige nu er der 5 billioner power i den her. Og I kan se, den går lidt nedad, fordi at... Øh... ja, det ved jeg faktisk ikke. Hvorfor går den nedad? Øhm... den går nedad. Nej, det, det vi skal ikke. prøve at se. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Prøv at se, hvor hurtigt det går i forhold til sidst. Det er så hurtigt, så hurtigt går det at charge dem her. Og det er simpelthen fordi, at alt det power, jeg får... når det, det, er rigtigt, det bliver, lavet, det bliver lagt i en hopper hernede. Det er helt glemt. Sådan der. Yes, kan vi lige tage den her. Og så kan vi også lige gøre det med den her. Bam. Øhm, grunden til, at det går nedad, det er fordi, at... Øhm, nu går det så meget hurtigt noget fordi nu bruger jeg den der. Men, men øhm, det der er, den burde faktisk ikke, gerne ikke gå nedad så meget. Øhm, det er lidt mærkeligt, hvor meget genererer de her... Hvad, står der ikke, hvor meget de genererer? Hmm, capacity 0 Okay, det, fordi det her ikke, det er faktisk En måde at udlede strøm Så ved, hvad hedder det, de her De tager øh, energien fra dem her Og lægger det over i dem her Som lægger det over i Den her, som lægger det ind i den her Som lægger det ind i den her Det er ret, det er ret besværligt Men det er simpelthen sådan nogle øh, usynlige tråde Der går frem og tilbage her Og så den her, det er så dem der hiver det ud I kan se der kommer sådan nogle partikler ud Som så hiver det ud i den her og kan lægge det ind i den her, eller også nu er der den her, som lægger det ud til andre steder Så f.eks. den her, den tager det faktisk direkte ned til den der, der ligger dernede Så den power den der, den her, som holder alt de her shield noget kørende Så det er simpelthen sådan, og så har vi alt det energi, der skal op i, hvad hedder det, op i den her kugle Og det er simpelthen fra alle dem her for eksempel som tager den der energi og, øh, og, hiver, og øh, hiver det op i den her kugle her Og jeg tror grund til, at det går nedad lige nu og ikke går opad Det er simpelthen fordi, at der ikke er mere energi Altså der, der er ikke mere kul lige nu, det er brugt op det der Men lige nu har vi også 5 billioner Og det, det tænker jeg er fint nok Lad os bare sige det sådan, det er helt fint Når den bruger 1000 i sekundet her uh, så, så er det helt fint um, Så altså, ja, i hvert fald, så skal vi simpelthen um, have lavet resten af vores gear over Hvis vi lige hurtigt Oh god, havde jeg glemt Jeg har også lavet den her, ja det er rigtigt Prøv at se, hvis det her, jeg holder uh, shift ned og så scroller så prøv at se, kan i se derude i, så står der Fishtab'en, så står der Home Så hvis i scroller over til Fishtab'en, så klikker jeg, så kommer jeg over i Fishtab'ens base Så kan jeg øh, holde Shift ned, scroll, så står der Home, så klikker jeg, så kommer jeg hjem til mit Home Og det eneste den bruger, den bruger Enterprise til og, øh, at gøre det her Så og der kan jeg ligesom have uendelig mange tror jeg faktisk, øh, steder jeg kan teleportere hen Så det er rimelig godt, men lad os lige prøve at tage det her gear på Prøv lige at se her Prøv lige at se hvor fancy vi ser ud Og vi har et shield på 500 Kan i se det dernede Og det gode er prøv lige at se her Det her det, her, det, her, det er det allerbedste Hvis du tager for eksempel hjelmen Og trykker F4 Nej men man skal ikke trykke på noget Man trykker bare F4 Nej, men, hmm, hvordan er det? Okay, måske skal vi lige høre det land igen. Så tager vi det her af, og så trykker F4 på den her. Ah, okay, ja, men jeg, jeg, havde lige glemt at binde min knap til F4. Den havde lige, den missede jeg skulle lige svinget, kan man sige. Den var bindet til F4 før, men nogle gange, når jeg logger ud, så resetter nogle af mine keybinds. Den er nu bindet til F4. Jeg trykker F4. Den skal ikke være der, den skal være, nej, det er væk. sådan der. Yes, okay, jeg skal ikke have noget i min hånd, og så skal jeg gå ind og binde den til F4. Jeg trykker, ja, det var så også F3 der, ikke? Jeg kom til at trykke lidt af begge dele. Um, F4, yes. Så det der er nu, det er, at alt der har noget med Draconic at gøre, det lyser op. Så jeg kan sige, lige nu er der ikke noget i min inventory, der har noget med Draconic, udover det her herover. Så derfor så kan jeg fx trykke på den her, og så kan jeg simpelthen opgradere den. Hvordan jeg vil opgradere den? Vil jeg have Night Vision på, så kan jeg klikke Night Vision on, eller off. Vi vil så have off, fordi... Ja, det er lidt ligegyldigt. Lock Night Vision, ingen som hvad det er. Magical Sense, ingen som hvad der. er. Men den, jeg tager den bare på default. De, er, de to er over, og den er over. Så det, sådan er det bare. Så går vi tilbage. Så kan vi trykke her. Og nu kommer det spændende. Vertical acceleration. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det simpelthen, hvor hurtigt jeg går op og ned. Så hvis vi nu sætter den til 800%, er I klar til, hvad der så sker, når jeg går op og ind. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Så går vi lidt mega langsomt fremad, og så... Så det kan man simpelthen sætte den til. Det er virkelig sindssygt. Så kan jeg sætte den til, hvor hurtigt jeg vil gå op og ned. Så kan vi lige, det går vi lige ind og retter, fordi så hurtigt vil vi ikke have det. Vi må måske have den på 200% kan vi se, at det her ikke fint nok. Vi vil heller ikke have, at det skal være alt for ustyrligt, Så altså 200%, det tænker jeg er fint nok. Det passer meget godt. Så går vi ind igen her, og det er ikke nok. Flight speed modifier. Det er simpelthen bare, hvor hurtigt vi vil flyve. Så hvis vi sætter den til 800%, jeg trykker videre, men jeg kan ikke tjekke den til mere. De her tre plusser, det er max. Så er den 600%, er I klar? Prøv lige at se det her. Prøv at se, hvor hurtigt vi er. Det er altså, det er altså lidt sindssygt. Og så hurtigt tænker jeg ikke, vi vil være, fordi det er lidt for hurtigt. Altså, man kan også være for hurtigt. Så jeg tænker, at vi sætter dem på måske 300. Er det fint nok? Er 300 fint, eller hvad? Jeg tænker, se, vi kan allerede nærmest ikke engang styre det lige nu. Det er stadig, der er stadig rimelig meget. Okay, yes. Okay, yes. Det er faktisk lidt meget. Jeg tænker at måske, at vi sætter dem på 200. Det kan godt være, jeg tænker, det er mærkeligt, men ved du hvad, vi sætter dem på 200 Det er fint nok. Så er der uh, lock flight. Ingen så hvad det her Jeg ved ikke, hvad noget af det her er, men det er fint nok. Så går vi videre til movement speed. Og det er simpelthen bare, hvor hurtigt vi går, når vi er når vi, når vi går, altså sådan, og der tænker jeg også, at vi tager den måske på to Hvad øh, Hvad sker der her, har vi fået zoomet mit, øh, mit vision ind Eller hvad sker der Ja, vi går hurtigere, men hvorfor skal den <laughs> Hvorfor har den zoomet ind af Hvad øh, hvad har det med noget at gøre Hvorfor øh, Ja Der tænker jeg så alligevel ikke, at vi gider have noget af det her Hvis vi var helt ind <laughs> Hvorfor skal man ikke kunne se noget hvorfor, hvorfor skal man, ja, skal jeg så have sat mine øh, Quake Pro. Okay, det, her, det er det. Quick Pro. Det er selvfølgelig rart, kan man sige. Okay, ja. Det, så tænker jeg bare, at vi lader være med at, at have noget movement speed på. Vi kommer alligevel også næsten kun til at flyve. Så det er helt fint. Yes. Reduced reduce when walking. Ingen anelse om det der. Um, okay, vi går videre. Og så går vi hen til jump. Så kan vi også hoppe højere Reduce when walking. Hill step. Og Hill step, det er det her med, at jeg ikke behøver at hoppe, når jeg går over den proces. Den går bare over dem selv. Og det, det er jo rimelig rart, kan man sige. Så det, ja, det tænker jeg, at vi beholder. Øhm, men øh, men ja, nu kan vi simpelthen bare flyve hurtigere det, det var egentlig bare det Så ja det er virkelig virkelig fedt Det er faktisk virkelig fedt Og ikke nok med det Prøv at se her Det man også kan Det er simpelthen hvis vi trykker F4 igen Og går her ind, Så kan vi simpelthen klikke på dem Så kan vi klikke inventory Og så er der bøger ud i siden Så vi kan putte protection og unbreaking og sådan noget på de her Jeg ved ikke hvor godt det er hvis jeg skal være ærlig Fordi Men jeg har vi nogle Book nej, vi har ikke engang nogle bøger. Det er også lidt ligegyldigt øh, på en måde, fordi, ja, hvad skal vi bruge det til? Men ja, man kan simpelthen også gøre det. Men det vi så kan gøre nu, det er simpelthen, at vi kan gå her ind i den her, kan vi lige tage vores gear af, øh, og så skal man, det man skal bruge til at opgradere øh, om, det er, at man skal bruge de her Awakened Core, Draconic Core og Wyvern Core. Det er det, man skal bruge til at opgradere om, fordi prøv at se her, hvis det her, vi nu lægger for eksempel den her, den her ind, så kan I se her, så står der, øh, hvad hedder det, kan i se den, der er sådan lidt blå. det er en blå core Så hvis jeg nu har den her blå core væk fra min inventory Og gør sådan her Så står der You have no, you have no draconic cores in your inventory Så jeg skal have dem i min inventory før jeg ligesom kan opgradere med dem Og så mister jeg dem jo så Kan jeg, kan jeg lige øh, få dem eventuelt Det kunne være rart, hvis jeg lige kunne få de, dem jeg lige har smidt ned på jorden Det Ja, mm, yes, yes, okay <laughs> Ja, men i hvert fald, så kan man opgradere shield recovery Shield capacity og RF capacity Og jeg tænker hvis vi lige klikker add core Bum. Står der så. Og nu er, den added, nu, nu den gået fra 10 millioner til 15 millioner. Og jeg kan kun, jeg kan kun installere 6 øh, forskellige ting. Og en af dem har så været øh, den her. Hvad hvis nu jeg klikker på den her? 35 er den nu gået op til. Okay, det er faktisk virkelig sindssygt. Men så minus af den her, tænker jeg. Fordi den bruger en. Og det er jo ikke sådan særlig meget. Så hvis vi nu prøver at add to. kors. Ej, ved du hvad, det tænker jeg ikke, vi gør, fordi jeg har, næsten, jeg har ikke så mange, de, her, de er de virkelig svære at lave, de der, det koster virkelig meget, så dem skal vi også passe lidt på. Shield capacity kan vi også godt lige opgradere en af. Shield capacity, shield recovery, kan vi også lige opgradere en af dem. Sådan der, nu har vi øh, lavet tre. Så tænker jeg også, måske, så kan vi godt lige købe nogle flere, eller lave nogle flere af dem her. Øhm, sådan der. Se, nu kan vi ikke mere. Så jeg tænker, hvis vi nu går ud her, eller tager den ud, Se, nu burde den Ja, præcis, nu har den 40 millioner Nu har den plads til 40 millioner Og det kan vi gøre på dem alle sammen Så tager vi en af hver på dem her Og en af hver på dem her Det passer jo meget godt så op... prøv at se, nu opgraderer vi dem bare, og hvor meget har vi egentlig tilbage? Vi har ni af de der tilbage, og det er lidt dumt, for vi skal faktisk bruge en hel masse af dem her til at lave, øhm, til at lave det her, herover. så ja, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, og jeg havde faktisk regnet ud, hvor mange vi skulle bruge, og så havde jeg lavet nok til dem, men jeg havde ikke regnet med det her. Men du det er også fint nok. Fordi I tænker nok, jamen du, du kommer ikke til at dø. Hvorfor opgraderer du så alt det her? Det er faktisk fordi, vi skal ned og dræbe en boss. Som er en virkelig svær boss. Øhm, og den boss, den kan man kun dræbe, når man har det her gear. Du kan, altså, den, den, skader, dig, den skader dig, kun ikke, når du har det her gear. Prøv at se, nu har vi simpelthen 980 shield. Prøv at se, vi er jo Altså, vi, vi kan ikke blive stærkere end det her. Lad os bare sige det sådan, vi kan ikke blive stærkere end det her. Jo, måske, hvis det var, vi Gad, hvis vi havde flere af dem her og opgraderet den fuld, men det det er meget lidt, så nu kan vi lige så godt sige væk ned til Visio I har I har gjort os godt eller hvad det hedder, men man er i simpelthen ude nu. Jeg skal ikke bruge den mere. Kan vi lige tage den her og den kan vi måske lægge. Øhm, det er, vi kan bare lægge den her over. Bam. Okay. Ja, øh, men nu skal vi simpelthen have lavet gearet Nu skal vi eller hvad hedder det have lavet den her staff of power. Og mens vi gør, mens vi lige hurtigt venter øh, på eller mens vi vi gør det, kan vi lige hurtigt lægge dem her op i vores øh, den her, der kan vi faktisk lige lægge den hvad? Uh, okay, ja, yeah. vi kan lige hurtigt lægge den i her Så gør vi sådan her Og så burde de simpelthen blive taget Blive lavet om Og blive lagt her igen Okay, det er faktisk virkelig smart Det er virkelig smart Jeg har fået lavet virkelig godt til sten her um, okay Så lad os egentlig bare begynde at lave dem her For det vi skal starte med at gøre Det er at vi skal starte med at have sådan en draconic shovel Hvor vi skal have den her Og den har jeg faktisk alt til Nice, okay og så prøver vi lige at lave en øh, Skal vi lave en af dem her Bam Har jeg også alt til Og så skal vi have lavet et svær Som er Bare for at være sikre Så, gør, oh, bare for at være sikre, så tager vi den igennem den her For så ved vi det er jo det rigtige vi har Der Bum Sådan Så har vi dem her Så nu Skal vi have lavet dem om Til dem her Har jeg nok til det Ja yeah. Har jeg nok til den her? Ja. Yeah. Oh yes, jeg har nok til dem alle sammen. Sådan. Og se, nu har jeg ikke flere, nu har jeg ikke flere af de der to ting, som man skulle bruge. Det er lidt irriterende, men... Ja, vi skal bruge en mere af dem her. Kan jeg lave dem? Ja, ah, det kan jeg. Ja, okay. Ja, og, og, nu har jeg så ikke flere af dem der. Okay, det er faktisk... Ja, det var, det var ret trængt. Vi har faktisk ikke... Jeg tror stort ikke, at vi har mere efter det her. Lad os bare sige det sådan. Men... Nu kan vi lave Draconic Staff of Power. Dammit, vi fik nogle achievement. Dammit, det vil sige... Det vil sige, der er et eller andet, vi har misset. Øh, uh, Draconic... Hvor er Draconic... Uh, evolution Draconic Evolution venlig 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 Der! Dra Hvorfor er det en gris? What? Okay prøv at se Vi har faktisk lavet rimelig meget af det her, vi har lavet alt det her Og så har vi lavet det her Vent, Heart Kill a dragon and claim it's heart, det har vi sgu da gjort Hvordan kan det være at vi ikke har... Hvad? Hvordan kan det være at vi ikke har fået den? Den har vi sgu da gjort en million år... lige meget Okay nu har vi i hvert fald fået den her Og lige nu har den ikke noget power Så vi kan... Og det er by the way, faktisk vi kan også opgradere den her jeg tror også vi kan opgradere den her hvis vi gør sådan her Det kan vi nemlig, og der kan vi opgradere meget mere Kan vi opgradere Attack Damage Attack AOE, Dig Def Dig AOE, RF Capacity What? Det er jo meget bedre Der skal vi bruge mange af dem her Okay men lad os lige hurtigt gå op og, hvad hedder det og, og charge den Kan vi lige Så... Nej ja, selvfølgelig jeg har ikke mit gear på, jeg tænker hvad laver jeg Hvorfor kan jeg ikke flyve, men jeg har ikke mit gear på jo så nu bliver vi, jeg er ked af det, eller ikke ked af det, men nu bliver vi faktisk lige nødt til at tage det her på igen, bare lige for at kunne flyve det op og hente vores øh, energier. energi. Okay, så gør vi sådan her. Bum, ja, vi burde faktisk på en eller anden måde. Nu har jeg tænkt over det, så burde vi faktisk lave en, øh, en, en et, et hjem heroppe, så kan jeg også lige se, hvordan man gør. Jeg tænker faktisk, at vi laver et hjem herop. Så gør vi sådan her. Så trykker vi, øh, nu kan jeg overhovedet ikke huske. Shift right click to open. Okay, shift right click. Bam. Sådan der. Så kan jeg sige, der hedder home og et, der hedder festaben. Så klikker vi add new. Og det klikker vi så øhm, øh, Energy Fordi det her heroppe jeg har mit energi Okay ikke med sort øh, Energy sådan der Og øh, så det vi gør det er at vi simpelthen bare klikker øh, øh Enter Yes sådan der så er, den simpelthen, sådan som man Og så kan man simpelthen shift scroll Så kan I se lige dernede i venstre højre hjørne af det Så dernede der er den på energi Så hvis vi scroller feststaben Scroller home og scroller Okay, det kan man ikke. Så skal man scrolle tilbage igen. Fedstaben og energi. Så hvis vi nu flyder langt væk her og klikker, whoops, så kommer vi tilbage igen. Og hvis vi højreklikker øh, højre klikker her, så kan I sige fuel 1100. Det vil sige, at jeg får en fuel af en enderpearl. Så jeg har lagt 1100 enderpearls ind i den her, og den bruger én en fuel på gang. Så jeg kan, jeg, lige nu kan jeg teleportere 1100 gange rundt. Og øh, det burde være nok sådan til hele serien. Men hvis vi lige pludselig løber tør for den, som vi nok ikke gør, men vi bare står og spammer den. Bare sådan... Frrr. Hvor mange har vi egentlig? Nu har vi brugt 10 der, men øh, ja, det går nok. Øh, men lad os egentlig bare tage vores gear her, og endelig, inden vi gør det, skal vi faktisk lige have lagt den her, og øh, opgraderet den her også, så lad os lige tage vores gear, bum, sådan der, så burde vores gear være charted med 40 millioner RF hver, og prøv lige at se, den har stadig næsten ikke brugt noget som helst RF Vi har stadig 5,7 billioner tilbage. Og jeg tænker, hvis der er nogen af jer, der stadig tænker, hvorfor vi har den her, så er det simpelthen fordi, at nogle gange, for eksempel lige nu, prøv at se, det her der er her, den, den står bare fuldt med 6 millioner RF. Og så, hvad hedder det, øhm, og så, så er den bare der, og så genererer den ikke mere energi. Men, og jeg ved faktisk heller ikke, hvorfor, at den, de, der, ja, de er heller ikke tændt lige nu, jeg ved ikke, hvorfor de er tændt. I kan se, der er sådan, der er ikke nogen af de der øh, prikker på, som der for eksempel er på, nej, der er selv ikke nogen prikker på. Hm. Hvorfor? Det skal jeg nok lige have fikset bagefter, tænker jeg. Men det er, det er også lidt ligegyldigt, men i hvert fald, men er det hjelmen, der er derinde? What? Og oh, der var en, en hjælp derinde. Okay, men nu er den her i hvert fald færdig. Med hvor man har den, den her 30 millioner af Okay lad os lige prøve at bruge den Vi skal lige prøve at bruge den her Okay vi skal prøve at bruge den på jord På død Ja det er bare instant Selvfølgelig er det instant Det er jo, det er jo Ja det giver sig selv Så prøver vi at gøre det på Øh og vi skal lige hurtigt her Energi Festaben Home Vi gør noget i home her Og så prøver vi lige hurtigt at gøre det på øh, På sten her Eller hvad det hedder Og husk den er ikke blevet opgraderet endnu Den kan opgradere stadig Lad os lige prøve at gøre det Det er instant det er stadig instant, og den er overhovedet ikke blevet opgraderet, den her. Det er virkelig sindssygt. Okay, lad os prøve at gøre det på, øhm, lad os prøve at gøre det på, hvad hedder det, øh, på Obsidian. Lad os lige prøve, eller Bedrockium. Har vi bed, oh, vi har det der Bedrockium, der er virkelig, altså, kan I huske, hvor svært, vi kan lige hurtigt prøve at sætte det, og så kan I lige prøve at se, prøve at se, hvor langsomt man går. Men prøv at se her, Noget der gør det her med den her, som også miner instant, prøv at se, hvor langsomt det går. Det går langsomt, vi prøver med den her. Ha, what, det går hurtigt, så er det. Og bam, sådan færdig. Og den her, der er der sådan, en tak, en tak, en tak. Wow, den er virkelig hurtig. Behøves den overhovedet at være hurtigere, tænker jeg. Det behøves faktisk ikke. Hvorfor, hvorfor kan de her ødelægges, når den ikke kan? Jeg ved ikke helt, hvad det er. Nå, det er også lidt mærkeligt. Åh, oh, sådan der. Um, yes, men, uh, men ja, sådan er det simpelthen. Det er virkelig godt, det her. Det er, det er jo helt sindssygt. Og det her skal lige væk igen. Så jeg tænker, den, nu, har vi, nu har vi fundet ud af, at den her, den er langt bedre. 60 attack damage, 61 attack damage. Jeg tænker... Det er fint nok, den kan smutte, og vi opgraderer også den her lige om lidt, så den bliver endnu hurtigere. Og den her, den kan ikke skyde. Den kan ikke skyde, men vi kan faktisk også godt lave en bue, som vi kan se der. Det kan jeg også godt lave. Øhm, står der noget om, hvor meget den skader? Det står der ikke, men jeg tænker, det er lidt ligegyldigt med en bue. Jeg tænker bare, vi skal frem, prøv lige at se, hvor sej den er. <laughs> prøv lige at se, hvordan vi ser ud, mand. Og det passer godt til min skin, for jeg er samme farve. Prøv lige at se det her, altså det er, jo, det er jo for sindssygt, hvordan det her ser ud. Det er jo virkelig sindssygt lavet. Okay, men hvad hedder det? Um men jeg tænker, at vi stadig har boom. Tryk på klokken. Yes, please tryk på klokken. Og jeg burde også rename den der til et eller andet. <laughs> um, Okay, men i hvert fald, vi kan lige Og den der powerfist, den skal også godt smut. Vi skal bare prøve at, prøve at se, hvor meget vi har nu. Nu har vi tre ting på vores inventory. Vi har en million. Okay, um, men nu kan vi i hvert fald lige hurtigt se. For vi skal nemlig også have opgraderet den. hvis vi går ind til core her, så har vi dem her og dem her. Um, og for at kunne opgradere dem, så skal vi jo have en hel masse af de her. Og i hvert fald også de her awakened cores. Så man skal bruge dem her til, Så man skal bruge dem her til. Så hvis vi lige faktisk øh, laver en hel masse af dem her, kan vi gøre det? Nu har vi så ikke en hel masse, vi gør lige sådan der. Bum, 14 af dem. Øhm, og hvordan laver man dem her? Det gør man med alt det her. Hvor mange kan vi lave dem? Dem kan vi lave... Vi mangler guld. Jeg mener, du, vi mangler guld. Vi har uendelig guld. Ja, det er selvfølgelig fordi, at øh, jeg laver dem om til blok, så de fylder lige så meget herinde. Øhm, okay, men lad os bare lave helt lidt flere. Og nu er vi simpelthen ikke mere draconium, men jeg tror, vi har nogle bloks. Øh, Draconium, ja, vi har en hel masse blok, som vi også kan lave om. Så det burde heller ikke være noget problem. Oh, yes, lag. Sådan der. Og så laver vi også en hel masse af de her bloks om. Sådan der. Um, så burde vi også kunne lave flere af dem her. Hvis vi lige gør sådan her. Hvor mange kan vi lave? Okay, vi har mange. Nu har vi ikke flere nether stars. Og det tror jeg ikke er noget, vi lige kan få lige det forløb. Jeg skulle nok have tænkt på, at jeg skulle have gemt en, så vi kunne EMC den. Men uh, det er også ligegyldigt. Så det gør vi, det vi gør nu. Åh, oh, god, vi mangler nether. Nej, vent. Nej, det var diamonds, vi manglede. Ha, det er diamonds, vi manglede. Hvem mangler diamonds nogle dage? Okay, men lad os lige se. Nether Vi har 42. Okay, det er godt, jeg lige så det. For så skal vi lige hurtigt EMC. En hel masse Nether Stars. Ej, og jeg skal lige EMC. Uh, emeralds, Sådan der. Fordi det er noget af det, vi har med rigtig meget EMC. Det er de her Emeralds her. Okay, lad os bare, lad os bare lige hurtigt EMC. Uh, alle de her Emeralds. Enderpearls. Det var sådan, jeg fik alle de her Enderpearls. Til, uh, til min, uh, den her Enchanted Charm Okay det kan jeg ikke se Der tænker jeg bare at stoppe der Enchanted Charm of this location Okay Yes så har vi fået en hel masse stacks af dem her Så burde vi kunne lave øhm, um, dem Nej vent vent uh, Hvor er de hen Der Dem her Burde vi kunne lave en hel masse af Putter vi lige en stack der Og bam Okay nu vil vi Nå selvfølgelig vil vi tage for dem her Det er jo Dem har jeg jo her Okay så gør vi sådan her Sådan her Sådan her Og så burde vi kunne lave Yes, vi har lavet en stack nu. Og vi burde faktisk, hvis jeg skal være ærlig, burde vi faktisk bare bruge alle sammen. Tænker jeg egentlig. Og så putter vi også lige en stack mere her. Stack der. Sådan der. Så burde vi have. Hvad nu? Hvad nu? Nu er det simpelthen dem, vi mangler. Der er altid et eller andet, vi mangler. Er vi enige? Der er altid et eller andet, man mangler. Nu er det dem, man mangler. Sådan. Please ikke mangle det her mere. Så gør vi sådan her. Laver dem her. Og bam. Sådan der. Okay, nu har vi faktisk ikke flere. Nu har vi ikke flere. Så skal vi lige så godt putte dem her op her. Nu har vi simpelthen rimelig mange af dem her Og så kan vi lave Ja problemet bare er bare at vi har, vi har kun 120 af dem her Men ved du hvad? Ja vi skal jo lige have sat alle dem her rundt om Sådan her Okay så nu laver vi bare fuldt af dem her Hvor mange kan vi lave? 15, vi kan lave flere Der, vi kan lave flere end det Bam Og kan nu er ikke flere af dem der Lad os lige se Draconium, ingots Men jeg tror faktisk ikke vi har flere Awaken. Awakened, nej vi har ikke flere, nu har vi faktisk overhovedet ikke flere af dem her Det er alt vi havde af de der blok, jeg lavede også lidt, lidt flere off-cam øh, siden sidste episode Men nu har vi ikke flere, det er 25, og det er det Så øh, okay, det er rimelig sindssygt, lad os egentlig bare Nu skal vi have opgraderet den her rigtig mange gange Vi kan opgradere den 12, så vi skal have opgraderet lidt øh, RF Capacity Bam, to gange Så nu, i stedet for den her, what I stedet for den havde, hvad havde den før, kan man se det før havde den 30 millioner, nu har den plads til 110 millioner RF. Okay, det er rimelig sindssygt. Øh, dig er jo i så kan vi gøre sådan sådan, så den miner. I stedet for en blok, så miner den tre bloks ad gangen. Det er jo det godt lige tage en. Okay, hvad, hvad er det her? Dig depth. Hmm. Er det hvor meget den, den per gang? Det kan vi godt lige vente med. Attack er attack damage. Uh. Uh, attack damage. 100, 120, 140. Ha! Huh. Hvad er det her for noget? 180 Lad os lige hurtigt opgradere dem her Og så opgraderer vi faktisk lige hurtigt Jeg tænker faktisk Det er ikke AOE Det er jeg lidt ligeglad med Så vi skal Vi har nemlig kun 3 tilbage Man kan have 12 i alt Og vi har brugt 9 To på det her øh, Hvad hedder det RF capacity Og 7 på det her Okay så lad os lige hurtigt sige en mere capacity 150 Og så tænker vi opgradere to sidste her 240 Attack damage 240 attack damage hvad er det her for noget? Men lad os lige feste af dem Og energy sådan der 240 attack damage Det skal vi bruge på et eller andet Og prøv at se Selvom at den har 100 Men i meget, hvor meget den skal bruge uh, 150 millioner af Så prøv at se hvor hurtigt det går Altså hvis vi havde den sidst Hvis, hvis jeg ikke havde sat det her op imellem episoderne Så havde det jo taget mig øh, en uge <laughs> At få charted den der Men nu så prøv at se, Så tager den bare al energien fra den her orb Og suger den ind i den der Så den kan blive lavet her det er altså ret sindssygt Og prøv lige at se her Vi har stadig alt for meget energi tilbage Vi skal ikke bruge så meget energi her Men, øh, men ja, det er simpelthen bare fordi den står off-cam og, øh, og, og får energi Og det gør den jo også på Se, se nu virker det Nu virker det Nu er der sådan nogen der dutter på dem Jeg ved ikke helt hvad det var Hvorfor der ikke var dutter på før Men det er der det er der nu Så det er jo det er meget rart kan man sige Okay, og lad os se Åh oh, den er færdig Den er allerede færdig Sådan huh. Ej det er sindssygt Det er altså alt for sindssygt det der Og vi kan faktisk også trykke F4 igen og se, nu kan vi tage det her. Og den her dig speed. Det kan vi ikke sætte op. Men dig speed, den tænker jeg skal være fuld. AOE safe mode size. Vi kan ændre den. 7 x 7. Dig depth. 7 dig depth. What? Attack AOE. 7 x 7. Void junk. Når void, altså, når det er sådan en dårlig ting. Okay, men jeg prøver, vi prøver lige hurtigt her. Jeg tror faktisk, den de, den... Ha! What? Og jeg får, okay det er måske lidt nederen, jeg får alle tingene. Det gider jeg faktisk ikke. Normalt ville det jo være en god ting at få alle tingene, ikke? men øhm, jeg er ked af det, men jeg gider sgu ikke have alle de her ting. Jeg gider ikke have nogen af alle de her ting. Men det skulle sgu da virkelig sindssygt. Vent, der er faktisk en, der hedder, der var en, der hedder Void Junk, og jeg tror lidt, det er sådan, at ting, man ikke vil have, hvis jeg nu gør sådan her. Nej. hm Jeg ved ikke, hvad det der Void Junk er, men det tager vi ikke på, fordi hvis der nu er noget, vi gerne vil have, som vi lige på lige tager væk. Um, Void Junk Off. Attack AOE. Attack AOE vil vi jo gerne have på. Men Dig Depth. Size. Hvis vi lige prøver at tage size tilbage igen. Så tror jeg at Dig Depth er bare hvor meget den graver en ned. Hmm. Nej det ved jeg ikke. Nu giver den mig i hvert fald ikke alle de ting. Så det er jo rimelig fedt. Hvis vi nu prøver at tage. Uh, dig Depth. Eller size op. Og så Dig Depth ned. Til en. Hvad så? Så får jeg stadig tingene. Det er den der giver mig tingene. Smut, jeg vil ikke have dine ting okay så vi skal i hvert fald ikke have Vi skal ikke have size Den skal bare være på 1 Men jeg tænker også, det, det, jeg, jeg er lidt ligeglad med At kunne mine så meget der, jeg skal nok slå det til Hvis jeg en dag skal bruge den til at mine Alt det der, men det skal jeg ikke lige nu Lige nu så skal jeg bruge den til at skade en hel masse um, så hvis I lytter til digspeed Er jo i safe mode Jeg ved ikke hvad det der safe mode er Men, men siden der er en safe mode at Det vil sige den, den, ikke, er, den ikke er sikker Eller hvad? Okay, men er, er der et eller andet mob som vi ikke har kunnet nakke på et slag. Øh, dem her, og dem her, den kan man ikke nok på et slag. Prøv at se, fordi de har virkelig meget liv. Dem her, fordi det er sådan nogle... Okay, men lad os lige prøve at se. What, de døde engang? What? Gider, kan de overhovedet dø, dem der? What? Okay, den kan godt dø. What, de Gider de overhovedet dø, dem her? What, den skader 240, hvorfor kan de ikke dø? Okay, der er død. Okay, men grund til, at jeg skal bruge den her, det er simpelthen fordi, at vi skal ind i end. Og så skal vi have dræbt en kaosboss. Øh, en fordi prøv prøver at se her. Der er noget, der hedder en kaoschart Og dem kan man kun få ved at dræbe kaosbossen. Og øh, nu har vi simpelthen givet os op til at kunne dræbe kaosbossen. Så jeg tror måske i næste episode, at vi dræber kaosbossen. Og vent, jeg skal lige prøve noget andet, inden vi slutter. Men jeg tror, vi dræber kaosbossen i næste episode. Øhm, og får den der chaos her Som vi nemlig skal bruge til at lave øh, den her reactor For man skal lave nogle re øh, reactors Prøv at se, der skal bruge en chaos øhm, Og dem, skal vi, dem kan vi måske starte på Om et par episoder, når vi lige har dræbt det øh, Fordi så i næste episode, der dræber vi øh, Chaos bossen, eller prøver, jeg kan ikke bare sige at det er sådan lidt virkelig lidt, tro mig, han er virkelig svær. Der skal man bruge det her gear, fordi at Kaosbossen er også lavet af Draconic Evolution, som det her gear er lavet af. Og de har også sagt, at man skal have det her gear, jeg har, for at overhovedet have en chance. Alt andet gear i spillet nogensinde, er, dør man på et sag. Så ja, men også i næste episode, så husk at skrive i kommentarerne alt muligt, hvad vi skal lave ved Festdagens Hus her, fordi at det så, ja, oh, halløj, så, så gør vi det. Der er rigtig mange, der skriver, at jeg skal putte TNT i hans hus, og putte laver hans hus. Prøv at lade mig at skrive noget med, at jeg skal ødelægge hans hus, altså putte TNT. Please lad være, fordi der er ikke nogen af os, der gider at miste alle de ting, vi har arbejdet for, så det skal ikke være noget, hvor at hans ting dør. Han må gerne dø, men hans ting må ikke rigtig blive mistet Og det gør det jo lidt når man putter til i hans hus Så mister han alt det han har arbejdet på øhm, Så ja prøv, prøv at tænke ud over det Prøv at tænke nogle lidt sjove trolls Hvor han bliver skræmt Eller hvor han Ja jeg ved ikke I hvert fald et eller andet, et eller andet spændende Men inden vi lige slutter Så skal jeg lige finde et monster der kan skade mig Sådan så jeg lige kan se Hvor Hvor Åh se... oh, vi går i nether Det kan man så ikke gøre der uh, Men vi kan gå i nether i vores eget hus Kan vi lige sige uh, Energy uh, Kan man også sige home uh, uh, Home Okay, vi går bare til home. Yes. Uh, okay, og så går vi lige hurtigt ned her. Det er mega mærkeligt. Når jeg går, så går jeg virkelig langsomt, men når jeg flyver, så flyver jeg sindssygt hurtigt. Okay, lad os lige prøve. Jamen, halløj, sovs. Hvad sker der her? Hygger I her? Nej. Okay, prøv, en eller anden, prøv lige at slå mig. Slå mig. Jeg sagde, jeg sagde slå mig. Jeg sig, jeg sig, slå mig. Ha Hallo? Kan I ikke slå mig? Det er jo godt nok at de slår mig. Kan I se det? Jeg ved ikke, om I kan se det ned i venstre hjørne, men kan I se det der, kan I det der, kan I se det der røde noget, der er der nede? Det er simpelthen, hvor meget, når den er gået helt ned, så dur mit skjold ikke mere. Og det er det, der er region. Prøv at se. Kan I se, at den slår på mit skjold, så mister mit skjold bare en lille bitte smule. Og så, og så er det det. Jeg ved ikke, om I kan se det, men mit skjold mister bare en lille bitte smule liv. Og så går det op igen, så regioner det igen. Og I kan se det der røde, der er. Det må helst ikke komme ned på 0, for så tror jeg ikke, mit skjold virker. Uh, men hvis vi nu går væk her, så tror jeg at det regenerer igen Ja altså nu kan i se nu regenerer den her det her uh, igen Så man skal ikke blive slået for lang tid på i hele tiden kan man sige uh, Men prøv lige at se, altså vi mister jo ikke noget liv Prøv at se lidt vi mistede der, og prøv at se hurtigt den regenerer igen Prøv at se det regenerer virkelig hurtigt Så uh, altså det er, det er simpelthen sådan det er, og uh, kan man, man kan ikke skyde med den her Men uh, man kan i hvert fald slå med den, og det det gør man i hvert fald Og der skader man ret meget, lad os bare sige det sådan Kan du lige dø, du døde på et slag Øhm, um, og dig? Det gør, ja, du, dør, du, er den samme person. Selvfølgelig dør du også på et slag. Ja, men i hvert fald, så tror jeg simpelthen, at det, det var altså sådan en... Døde den ikke? Hvorfor dør den ikke? What? Hvorfor er der nogle af de her, der ikke dør 240 skade? Hvordan kan det ikke dø af det? Det er ret mærkeligt, at nogle af de her monstre, der ikke gider dø af mit... Mit våben, det er 240 skade. I kan sgu da bare dø, please, altså. Og de døde på et slag. What? Jeg ved ikke helt, hvad var. Nå, i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I sad og kiggede op med under videoen. Hvis I kunne lide den, må I da smide et like og subscribe til min kanal. Og oh, what, jeg ser jo virkelig sej ud, mand. For det første er jeg sej ud, for det andet så er jeg jo bare... Altså, jeg er jo sej, fordi... Og oh, what, jeg skader meget her. Ja, men i hvert fald, så vil jeg simpelthen ikke engang sige, at vi ses i næste video. Og hej.